Jamen, hygge halløjsovs, og så var det jo lige der, hvor kommet sådan en lille opdatering til Rainbows. Det tænker mig og Fjer og Bom og Østergaard også, at det skal vi da lige se på. Nej! Jeg prøver at tage nu en. Okay, slap af. Der har været sådan en hurtig på med Winged. Ja, men starter forfra hver season. Jeg skal lige se, er der kommet nye maps egentlig? Nej, eller de har reworked Border, men der er ikke kommet nye. Eller, ikke altså, nye. Altså Border var jo allerede et godt map. Ja, jeg forstår ikke, hvorfor de reworked Border. Nå, men det er jo syn. Har de fjernet Border? Nej, de har reworked Border. Det er så sådan set det samme, men... Hvor er det endnu værre? Border, det tror jeg... Nå, an error has occurred. Nå ja. Jeg ved ikke, hvilken... Vi tager der, der lige sådan hoster, men hvem end der hoster skal lige, du ved, sådan en tryk grind. Ja. Hold for, hvor er det sådan, du bare har fået lort her gratis. Jeg protesterer over for Ubisoft. Altså en ting var ikke også, hvis de har fjernet Border. Men nu er de jo, jeg har ikke set mappet endnu, men jeg vil ved med, at de har ødelagt det. Ja, det så det jo ud til. Mappen, se det her, det kan jeg godt. Jo. Det synes jeg er en fed ting. Ej, det er så... Nej. Ja, lad os lige prøve det. Nu optager vi en video med det. Nu optager vi en video med det, så skal vi lige prøve den nye map. Okay. Ja, Bommel. Ja, jeg har ikke tøjet, hvad hedder det, Van Border. Godt nok. Det var ham der. Nå, okay, snart. Jeg brokker mig ikke over det. Nej, det er fint. Vi prøvede. Ubisoft, hvis du tager med ikke også, så skal du bare beholde det her med, sådan der. Det er godt med. Hvis de banner den nye operator også, ikke, så bliver det sådan lidt, så bliver det fed nye opdatering video, det her. Så må vi se lidt af der. Jamen, det er helt uegentlig bandet. Men der er billeder af operatoren. 100 billeder. Nej, okay, godt. Kæft, har jeg mange telefoner og pisse lort, der ligger på mit bord, som jeg ikke kan sidde her. Når jeg ikke kan aim, så er det fordi, der ligger en ekstra telefon på mit bord. At hvor meget, eller har de ændret fonden på, hvad hedder det der? Ja, på tiden. På tid, ja. Præcis. Jeg tror, de er ovenpå. Nå? De er i hvert fald ikke her. Er det pikkerhoppe? Jeg har ikke været her. Hvordan kom du frem til det egentlig? Jamen, det var fordi, der står en eller anden russer med en DB27, der står og skød, hvad hedder det? Skud ned på en drone. Det er sådan passet, det var et sindssygt, der bare skyder altid. Ja, hvorfor står det? Hoppet 100p, du bliver spawn picket. Ja, men det er, der er bare ikke noget, jeg hader spawn der. Det er altid, når man trykker random, jeg trykker næsten altid random, men det er sådan, folk vælger det her. Det er bare der, man altid bliver spawn picket, bortset fra det i dag, så det er godt nok. Der er et åben vind, et åben hul der. Jeg tror ikke, jeg kan nå op og trappe med den her, men den er fucking. Ej, den er for langsomt, så det er. Kan jeg vide, om den er sådan... Var den ikke stået, når det var en af vores droner, jeg kunne stå, der var stået og var jammet? Okay, jeg troede, det var jammer, der var jammer. Jammer, der var jammet, eller hvad? En jammede jammer. Mhm. I hørte til her først. Hvordan? Jeg gider ikke mere. Så rusher jeg ind. Så er jeg ligeglad. Jeg dør formentlig, men fuck det. Jamen, hvad fuck, mand? Jeg synes, min sensitivity var pisse et øjeblik der, mand. No. Ej, jeg troede, at der var noget med mig. Jeg fik lige sådan en helt chok, jeg var slet, hvad fanden? Hvor står han der? Jeg synes ikke, jeg var der lige bare. Ham der er den Yuri, hvordan er han egentlig? Yuri, var han? Nej, hvordan er han? Nå, jamen han har sådan en bil, der fungerer lidt ligesom en drone, hvor den springer sådan en impact-nate-agtig eksplosion. En RCD-kort-agtig. Ja, men den springer 10 sekunder efter, du slipper den, og den kan ikke hoppe, og den bliver ved med at køre, sådan der sådan en lille smule svært at styre. Og så er det sådan... Kunne man godt hoppe? Ja, det er selvfølgelig lidt problematisk. Og så igen, så er der ikke noget, der kan hoppe i den. Østergaard, kunne man godt... Ah, men for fuck's sake, man! Kunne man godt hoppe i den, eller hvad? Det så jeg på test. Ja, okay. Det kan godt være, jeg ikke selv prøvede det. Jeg synes ikke, den fede op, der gør det. Hvad, bliver spawnpikket, eller? Ja, det var den mulige. Men det betyder, og... selv når man springer, så går der 3 sekunder cooldown. Det kan nå at skyde det, hvis det er muligt, så jeg kan ikke helt se pointen. Okay. De har sådan ændret knapperne. Jeg tror, der er en, der går ovenpå. Jamen, jeg ser sur over at blive spawnpikket 3 gange, mand! Jeg står... Okay. Fuck, jeg irriterer det. Jeg er træls, altså. Det har besluttet mig for. Jeg gider ikke leve mere. Hobby, kan du åbne hatch? Men hvad fuck, hvordan ved jeg, at jeg er der, mand? Hvad fuck idiot, mand? Jamen, det var sådan, jeg kan ikke gå nogen sted. Så fuck. Yeah. Hvis du nu ved, der hvad ved i sekunden mere, så kunne jeg, hvad hedder den same, det der, så kunne jeg stå og blande lige nu. Planter. Det ved jeg, hvor fanden han er. Ah, oh, nice. Jeg har altså en dårlig dag, og hvis I ikke tror på mig, så kan I sidde og se den sidste VMS6 video, jeg var med i. Så satan.
ikke er dårligt til spil, jeg faktisk er god. Jeg skal have god til det. Ej, men fuck, er noget vi unge spørgsmål. Ej, skal jeg spille det, Mikkel? Hoppe, skal det være pædagogisk korrekte spørgsmål, jeg skal komme med? Nej. Okay, her er 8 ting, du skal vide om sex. Jeg tror ikke, at de må indeholde det der, så bliver de monetized. Seriøst? Ja. Du bliver bare lige ud der, sikkert. Læsers blog, det perfekte liv. Du har spurgt pikket sådan 3 gange nu, ikke? Nu skal jeg bruge sådan en bil der, mand, og så skal den bruges ordentligt, mand, selvom jeg kan ikke nå hen til sidebar overhovedet i nærheden af den, fordi... Og den kan faktisk godt hoppe den her, det vil jeg ikke, den kunne. Så, jeg har ramt lige der ovenpå. Nu fik jeg nok et chok. Jamen, den er jo også brugelig mod spillere, den der. Deroppe, så var der en. Den ser da også bare pisse grim ud, mand. Så vi simpelthen lige kan få nogle andre. Okay, jeg har lige jeg har lige og jeg glemmer helt sådan, at den ikke har en skid range, den er. Østergaard, hvor var det hen? Hvor var det? Derindfra. Hvor er de henne til? De har bandit nede nu, der. Og nu skal jeg simpelthen lave et eller andet brugbart med den her, for nu er jeg nødt til det. Den er sygt god ved mod sådan noget deployable shields med frostmats bagved. Men det der med, jeg kan ikke lide den her operator her. Ej, hoppe, vi går ind til et spørgsmål om bumser. Ej, spørgsmål om bumser, ja. Det er klamt. Ej, det er dejligt lige. Så der prøver du at få uren... Ja, I snakker vi ikke om. Hele indrømmer og... Der er en derinde. Der er en nisse trip. Ja, der er også en nisse, mand. Jeg synes, der er så klamme måder, altså. Og så må man tage hånden og kigge der, og så sagde, hold mig, og så sagde, hold mig, men gør her, du er blackbeard, du er blackbeard. Mange bumser, du kan godt få din pude. Åh, okay, for jeg er god at træne ned bunden, eller hvad? Hoppe. Ej, Hoppe, skal vi se, hvor god græs jeg redigerer. Jeg er sindssygt til at klippe fra. De er ordentligt aggressive på en eller anden mærkelig måde, de der. Jeg tror, de er bedre til at defende, end de er til at attack. Det er bare en idé, jeg har. Nu skal jeg få et kill. Det virker udebart upraktisk. Især når du lige præcis heroppe. Og jeg har kun en runes væk, nu jeg fik den sidste. Kan du se, når de er på vej ned ad trappen sådan? Ja, de har ham der ny operator præcis her. Nej, han er der. Og nu har de åbnet døren derop. Det er jo sådan like forholdsvis upraktisk. Jo, og Jekyll, jeg har ikke flere... TV'et slukkes. Jeg blev virkelig bare brugt som pakkepakke, så jeg kunne virkelig godt bruge noget hjælp af ham. Ja, prøv, det kan vi ikke. Fordi så dør vi. Altså, de holder trappen. Ja. Okay, nu er jeg ramt en i det mindste. Jeg vidste ikke, at jeg har brugt skud. Hvorfor blev jeg skudt fra? Nej, hoppe, jeg er inde ude i kitchen. Ja, der. Jeg er ret low, though. Nå, okay. Det er alt ret jeg gælder. Luksus! Skal jeg da lige skulle se. No way, no way. tak skal den af. Jeg synes selv, at jeg så en diffuser blive droppet heroppe, jeg var fucking forvirret. Det kan godt være, at det bare var... jeg dræbte dem. Alle sammen? Ja, jeg dræbte 4. Sådan hoppe. Ja, det gik ikke meget godt lige pludselig. Så derfor så er det ret godt at lige... Ja, de har taget alt andet kontrol. Hvad hedder det, hoppe? De kommer fra den anden. Nej, og ikke den der. Bare kig mig ud. Ja, men jeg der er Montaigne, hvad hedder det, IQ, og Jekyll kommer fra den anden der. Ja, nu kan jeg godt være, du skal lide noget. Hoppe, de har Jekyll herude på toilettet. Altså, jeg ved ikke helt, om du er til toilettet, eller... Jo, er nogen mat derude. Ej, ikke så meget til at birke det. Ja. Ah, men hvor er det typisk. Jeg havde også den nye animation, men det irriterer mig, fordi så kan jeg blive mindet om, at jeg dør. Nå, han er fandme god ellers. Og jeg er stolt. Nå, jeg er ramt. Jeg er ikke om, de planter et sted. Jeg synes, at jeg hørte en deroppe bag den, så det kan gå med. Sygt, jeg ikke. Faktisk, hvad tager du? Du Theme Park. Theme Park. Hvordan kan du bedre tvikke, at de har reworket Chalet til det blevet lort, ikke? Jo, jo, men Theme Park, det er ikke galt værd. Ja, det... Ej, jeg synes, Theme Park, det er uden pis, det er nok med tøj. Ej. Coastline, det er fandme i orden. Jeg kan bedre lide Theme Park end Coastline, så faktisk det er helt lovligt. Ja, præcis. Seriøst? Ja, jeg synes, Coastline er en af de der perfekte maps. Det er faktisk det første, man har spillet nogensinde. Jeg håber snart, de reworker det lort. Hold kæft, de har voldt.
Geil. Vi kan play Echo. Vi er The Defenders. Vi er The Defenders. Play Echo. Den Valkyrie. Hallo. Og det er Echo. Han er da min main. Echo is my friend's main. That's not gonna happen. Jeg forstår ikke det der folk siger, vi kan bande folk, så skal vi bande folk. Ja, yeah, but we're gonna win the next three rounds, right? So like, it won't be a issue. Okay, then fine. Exactly, dude. If we win this, the first three rounds, I'll give you my house, okay? Deal. Oh yeah, I can go. Yeah, I'll make a hole here. Spine vil lige på samme tid, ej, det er et ret smukt af Vuni, hun er blevet ny i. Hun er faktisk ret dejlig at spille så. De åbner hernede. Ja. Skal jeg køre en drone? Okay, fedt. Ej, du tog mit injured kill, man. Fuck dig. Jeg prøver, at vi står et skud på en samtidig, slap dog af, man. Ja, yes, man, han stod med sit skud mod dig, jeg injured her. Jeg fik assist, og så skyder du om, lige efter. Jeg skyder ham i hvert fald tre gange selv. Ja, det siger jeg altså. Og nu får jeg Ash i hvert fald. Okay, okay. Jeg har det fyr sådan her. Jeg har en idé. Okay, jeg skal nok starte. Altså, skal I bruge en drone eller et sted? Nå, Harry. Og du der? Det kan I skrive der. Forkvart, der skal med en drone. One round, two left. Still waiting for that house. Lige der, lige der. Vent på det. I just need some silence. Vent på det. Nej, ikke gør det så hurtigt. Ikke gør det så hurtigt. Bare lad på det. Han er der. Sådan der. No, jeg synes, det var fucking dårligt spillet det der. Jeg skulle have ventet lidt længere. Jo, her er det Jørgen. Her er det Jørgen. De er plantet. Ja, det er det, han siger, så jo derefter, hvad han siger. Hold nu op. Jeg dræbte ham. Hvad hedder det? En af dem i hvert fald. Lars er derinde, så pas på. Eller han er ikke inde, han er udenfor. Han er til højre. Jeg kan ikke se ham. Jeg kan se ham! Du nu. No way. Åh, hvor blev de annihilated, mand. Pick ned ad trappen. Eller jeg mener katte. Og det er Valkyrie. Hvordan fuck fik hun mig? Nå, det var Frost. Okay. Jeg håber, det er Valkyrie, der sidst. Stærkt. Du kan warbank først. Hun er inde i den der bar der. Ja. Sådan der. Eller godt, eller. Der er ikke nogen af den der var der, så jeg gæst. Der er en lige derude. Ja. Hold kæft, man, hvad så der? Ja, nogle gange. Jeg synes, det kommer meget sådan... bølger, om jeg spiller godt eller dårligt. Ja. Det var okay, der, var, der var overhovedet ikke nogen, der var klar på det der. Ja. Hvor kan jeg sige, der var ikke nogen, der forventede, at du kom der? Ja, Emil er sådan... Godt lige sige, jeg skal lige have en af de der kills der. Nice for okay, man. Det er bare de to værste former for utility. Jeg elsker de der breach charges, jeg elsker smokes, jeg elsker frags, og jeg kan ikke lide claymores, de der. Lad være med at gå ud på køkkenvinduet. Lad være med at gå ind på køkkenvinduet. Why? Nej, du er ikke en person. Der kunne det one blue one. Ej, hvorfor dør han ikke, mand? Hvad, mand? Okay, Valkyrie is like 2 HP. Nu er det sgu der. Åh, det var nasty, det der. Jeg tror, at det der side er clear. Nå, det er ikke der, der er defusen. I think you can plant. Yeah. Oh yeah, oh nice. Oh, nice that you didn't plant. Bank. Hvem er det, der bænder bank, man? Bænder folk, altså. Cool. Here's some free, altså, det finder jeg, hvis de bare bliver pisse dårlige af. Jarne. Det er det hovedet. Okay, vi har fjernet et vindue her. Nej, jeg har lavet sådan et tæller nyt bro. Indtil videre ser det rimelig identisk ud for min. Nej, for der hvor jeg står, så ser det fuldstændig identisk ud. Nej, måske de bare, lavet nogle fixes. Ja, de har bare lavet nogle små ting. Det er faktisk dejligt, hvis de har det, fordi det er sådan... Jeg synes, de andre reworks, de har været alt for overdrevet, måske for kanal. Det er et fantastisk spørgsmål. Ja, prøv at se bathroom. De har lavet det, hvad hedder det, bedre her? Ovenpå er basically det samme, som der har været før. Prøv at se, hoppe. Jamen, jeg vil gerne lige se oplægget. Der var du parret. Det der hegn, som folk altid gemmer sig bagved, det er faktisk blevet mere usynligt nu. Tjern. Og de tror bare, at de mega rusher os lige nu. Gør de? Ja. Hele lortet... De stod ved sådan en dør alle sammen.
Jeg tror, de mener det, når de siger det der. Eller også er de bare sådan champion-spillere, og så når vi har vundet tre runder, så er det bare sådan, så annihilated, jeg sparer. Livet de 11, fuck lave det. Jeg forstår ikke. Jeg tror ikke, at de giver op, så vil det ikke bare giver. Surrender. Altså hvis... Nå ja, okay. Det kan... Jeg vidste faktisk ikke, at man kunne... surrender. Altså gælder det der så som en vunden kamp ud af de her ting, måske ikke? Ja, det er det. Sælger det her. Og lige overvej, hvis vi var fuldt dit råd, så ville vi gå i casual lige nu. Ja. Ja, Ubisoft, tusind tak. Jeres rework er godt. Skal jeg? Det er fandme, jeg lavede flot rework, det der. Det er faktisk, det er faktisk godt. Jeg synes, det er dejligt, at de reworker ud og gør alt for meget ud af det, fordi det gør det sådan for forvirrende. Ja. Tak Ubisoft. Jeg skriver en, hvad hedder det, sådan support ticket, hvor jeg skriver tak. Og det er faktisk også ret godt lavet, ikke? Fordi det var mest nedenunder, de havde reworket, og det er jo nedenunder, man synes, det er irriterende at være, så det er sådan... Det var meget... det har jo været skrald rum sådan siden dag 1, og nu har de jo optimeret det, fordi du ved, de har fjernet den der trælse vinkel, hvor man kan stå udenfor, under den der bygning der, der man jo ikke længere. Uden lige der bathroom. Ja, jeg tror også Tellers havde de ændret sådan, så du ikke længere bare den der kæmpe mur, du springer igennem. Det er jo også noget med, at der er nogen, der har fået nyt... Skal du gå til skole i morgen? Hvad sagde du? Siger du, du skal gå til skole? Ja, det er sådan sygt langt. Frægt. Ja, jeg skal gå til skole. Ja. Hvorfor er det frægt? Det ved jeg ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Også jeg, det er sådan for mig. Hvem er Buck? Jeg tror fjerde, ja. Jeg ved, hvem der er Buck? Åh, det er du. Perfekt, okay. Jeg skal bare lige breach ind, og skal bare lige rush op. Ja, jeg skruer lige construction. Ja, præcis. Den anden vej, jeg kæver. Don't break the window just yet. Oh my god. Lad være med at gå op i din garage. Thanks for listening. Lad være med at gå op i din garage. Går vi lige ud? Nej, lad være med at gå op i din garage, siger jeg dig. Hvor er garagen, men den er lige ud. Vær lidt mere på, vær lidt mere stille. Åh, oh, fik jeg den lækker. Sådan der. Var det dig? Ja, jeg skød. Var det nede, eller? Der kunne et par lige traps. De har Valhø oppe på. Ja, jeg har taget lige sin traps. Satans! Han er ikke nede i garagen, du kan skynde dig. Og flande, hvis der er. Nede. I garagen. Garage. Vi slår. Oh. Basement. Downstairs. Let's get rotate behind you. Nej, det tror jeg ikke. Vi ved, hvor han er. Der er en trappe. Der er en trappe. Ja, tag det. No. Jeg gjorde det. Ej, hvad? Åh, oh, shit, han var der. Åh, oh, fuck. Brug det fuse charge. Jeg ser. Nå. Yes. Fik du 4 kills? Åbenbart. Jeg synes selv, at vi sådan rimelig godt og grundigt af nej. Jeg synes, at jeg var meget brudet, vil jeg sige. Kan vi ikke spise en anden teammate? Let's go. Sygt nok. Okay. Hvor længe har vi gennem, er det så faktisk godt? Nej. Det var så heldigt, han vognede lige ind foran mig, og så skidte han team med ham. Kan vi ikke bare... Hvis Thermite åbner der, så er det sådan ret dejligt. Så er det bare væk igennem, jeg tror ikke de er hernede nemlig. Nej, det var ellers et god sted, synes jeg, så den kan være der. Det er Max, der stod dernede. Han er ikke dernede længere, i hvert fald. Sidde smule. Hoppe, pas på Capcan Traps. Ja, jeg kan ikke se nogen. Eller bare skud. Fucking piss, mand. Sådan der fik jeg, mand. Stærkt. Hvor er de henne? Nej, fem. Der er en nede ved de røde trapper herude. Det kan ikke engang markere. Okay. Fem er den hygges lidt med mute jammer. Kan du plante? Hvad? Oh my god, der stod en på den anden side. Hvordan fuck døde han ikke? Hvordan døde? Hvordan fik han ham ikke? You know you did. Oh, nice. Oh, you injured him, nice. Nice playing. Jeg spiller forfærdeligt. Der er strøm i lortet. Ja, ikke længere.
De begynder at gøre sådan, så han ikke tager sit skjold frem automatisk længere. For det første, jeg har vinduet om bedre. Så det ikke er en lesion shroud. Jeg kan ærligt ikke se nogen. Du planter bare. Jeg planter. Der kommer en ned for blue. One blue. Ja, vi kan nu plante. Der er to her. Nej, jeg er one blue. Oh my god. Jeg er alibi. Amen, altså. Hoppe lige nu. MMR på 2830. Ja, hvad siger du? Hvad fanden? Er det guld? Altså, no, hoppe lige nu, der har du en MMR på 2830. Ja, er det guld 3 eller sådan noget? Ja, jeg tænker også, det er guld. Altså, jeg er et på 2400. Jamen, der tager sådan nogle ting, okay, der. Så hoppe, skal vi se, om de er lige så dumme som dig med at gå ind først på trappen. Hov, jeg går op i garagen og ser, om jeg kan få nogen. Bommel. Hvis jeg dør på grund af det der. Nej, det tror jeg ikke, du gør. Altså, hvis jeg dør på grund af, at du ikke kan finde ud af at styre dig. Nemlig dog noget, han har det lidt svært med at styre sig selv. De har... Det lyder næsten som om, at de kommer tunnels. Der var i hvert fald noget, der ser bange. Ja, eller bare garage. Ej, det er godt, at de tager på gang. Okay. Der er en til one more tunnels. Fetcher. Oh, what a nasty that I got the diffuser out here somewhere. I can't even mark because this game is stupid. What the fuck? Nå, den har ændret min layout, hvad? Jamen, du dør, hvis du... Nå, okay. Okay, har vi... Ja. Det er ham eller jeg, jeg kan høre. Nej, jeg fik ikke killet. Hvor mange kills har du? Ja. To, hold op. Det er improvement. To. Det er ikke særlig godt, det er. Ja, og jeg har landet rimelig mange headshots op i det her game. Det er helt stolt af mig selv. Altså, hvis der er en af jer, der på mul. Har du granater? Nej, jeg jækker. Åh, de har sprunget den vestlige mur over ved B. Altså, jeg er i hvert fald nu med dem. Åh, jeg får så mange nasty headshots i dag, det er så fantastisk, mand. Jeg har 5 HP. Det er dig, der står deroppe. Oh my god, der står en til derude. Jeg kan ikke engang se ham. Thermite står... Han er en Thermite derinde, Thermite er på B. Nej. Nå, hvor var de henne? Stod der. Jeg ved så ikke, hvor den sidste var. Der er en, der hang, og så er der en hånd. Jeg var død, hvis jeg var gået der. Ja. Satan. Står de over ved vinduet ved B? Altså ikke døren, eller åbningen, men vinduet. Fetcher. De har været på den der garage i hvert fald. De har åbnet herhen. På side. Og vi fik en af deres, så det var så bare lige så stort. Hvad for en drone, der bliver med at spotte mig, når... Sådan en lortetron. Ja, det er ikke. Er der nogen på garagen, nogen der ved? Altså, vi har en dog derinde, så det tyder på nej. Og han fik sådan nogen, så det tyder på ja. Det tyder på ja. On the bridge? Hvor? Lad være med at gå hen til vinduet inde på side. De har en jack lige udenfor. Nej. Okay. Har de? Så der? Altså, han hænger ovenover, jeg skal lige spinde bobben. Ah, men hvorfor er der en nede i går? Fucking barn, mand! Det er næste kamp. Åh... Oh. Nej! Just hide. Nice playing, dude. Let's go. Altså, det var ikke så kønt det sidste der. Hvad var det? Det var meget godt. Det var meget godt spillet egentlig. Jeg havde overhovedet ikke regnet med eller forventet, at de havde sagt det. Ja. Nå, men så står jeg her igen. Du har 10 gælder, så jeg... Så typisk. Det er så typisk, hvad jeg skal du optage her. Seriøst, jeg siger dig. Det spiller altså okay, normalt. Nej. Ja, du spiller bare ikke sådan noget. Ja, jeg carried dig hele sidste season, da du ikke finder ud af, hvad du snakker.
Nej, nå, men det var meget godt. Hvad mener du? Nu, hvis ikke jeg får en 25%. Pack nu, så synes jeg kraftedeme, jeg er uheldig. What the fuck, man? Jeg havde 25 i fingre. Så får jeg, jeg bliver nødt til at redigere noget af den nu, hvis den skal kunne komme op og finde alt for længe, så... Jeg fik en booster, okay. Der. Det var, vi tager en stykker, vi? Nej, jeg bliver nødt til at redigere den nu. Den er sådan, der er ikke over en time. Det er fjerdbold. Af hvad? Åh, fjerdbold. Vi tager en. Af hvad? Vi tager en stykker, vi. Optager jeg lige nu? Nej, ikke wink, ikke wink. Nå, men vi ses i hvert fald til jer, der sms, så hihi og sådan noget, det kan jeg ikke forhindre at sige.